Skal du hente den bold i Sverige, min homie? Kom. Oh, that's it. Det var replacement. Siger tak. Nej, 3 forsøg og 3 dunk. Der er 2 replacement forsøg og dunk. Hvad siger the judges? 6, 6 and 6. Bolden til Darko. Third dunk. Darko i finalen. There we go. Så kommer Darko. Oh, Jesus, almost. Det var et 360 winner up in the basket. Han tager sin replacement, og det kommer her. Er I klar? Oh, that's it. That's the safe one. There we go. 7, 7, and an 8. Og hvad siger du herovre så? Skal vi have kontrolleret? Hvad var du? Alright. Ja, det er så. Nu er selvfølgelig slutningen på dunkekonkurrencen. Ikke så forfærdeligt klimatisk, men vi fik i hvert fald en vinder, og lige nu er vi ved at få fundet ud af, hvem der er vinderen selvfølgelig. Vi skal have lagt nogle point sammen, og jeg skal bede min selv, som du har herude. Som der er lige her, ja. Det er ved at være slut her. Der går lige 2 sekunder, så får vi udråbt en vinder, og så kan vi alle sammen få lov til at gå hjem og reflektere over, hvilken fantastisk dag under solen, med basketball, fantastiske atleter, og en utrolig stemning, der har været. Vi skal lige have fundet ud af den her. Den kommer her. Hvem tror I det er? Hvem tror I det er? Adam? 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 Bambino è stato fantastico. Vinderen vinder et gavekort til 4.000 til Drop Dead, plus en masse andre ting. Tak skal du have, Jacques. Det er lige præcis det, jeg skulle have sagt. Ho finito una scheda, ti dico solo quello, da 4 giga. Solo per quello? Tra tutte le foto che ho pomeriggio. Alright, og vi har en vinder her. Dovrebbe scegliere, ci mettiamo. Af Game Finals i finalen, Slam Dunk konkurrencen 2009. 73 point over de 68. Darko Jugic giver ham en stor hånd. Og præmien er at hente op på scenen. Vi skal lige have nogle præmier til Darko. Kommer de her. Vi skal både